Hej folkens! Hej folkens! Velkommen tilbage til Robin Samses køkken special. Nom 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 nom. Den her gang her, der skal vi faktisk nævne lidt mere, hvad kan man sige, noget mere normalt. Normalt? Ikke sådan lidt mere de der lidt mere mærkelige ting, men vi vil rigtig gerne bare lave en omgang millionbøf. Og hey. Der har vi før lavet sammen, og det var mega lækkert. Så det har vi lyst til at lave igen. Og det er faktisk ekstremt nemt at lave jo. Det mere. Vi har en god pakke hakket oksekød her. First prize. Ja, yeah, first prize. Så har vi, ja, vi har lidt oksebouillon også. Vi prøver ikke ret meget i af det. Egentlig er det ikke nødvendigt, men vi vælger på en lille smule i det der alligevel. Har vi nogle dejlige champignoner? Vi kunne ikke, vi desværre, hvor der hvor vi var, det regner helt vildt i dag, så vi havde ikke lyst til at gå i flere butikker. Der hvor vi lige var, der var desværre ikke nogen friske champignoner tilbage, så vi måtte nøjes med et glas champignoner. Men det er altså også rigtig fint, og en rigtig god, rigtig godt tip. Steg i kødet i champignonsaften. Lad være med at smide champignonsaften ud. Det er så synd. Læg champignonsaften i bunden af gryden, og så læg kødet oven på det, og så steg det i det. Så mister du ikke den smag, det er synd. Så har vi også nogle fire løg. Det er godt med masser af løg i den her ret. Vi har også en del hvidløg. Det er rigtig, rigtig lækkert sammen med oksekød. Og selvfølgelig masser af kartoffel til selve det, vi siden af. Ja, fordi vi kan jo ikke bare lave millionbøf. Det er lidt kedeligt, det er bare millionbøf. Altså. Men vi vil rigtig gerne lave det med kartoffelmos. Lækker. Så vi har lige knap et kilo kartofler, der vi ved ikke, om det er for mange, vi ved ikke, om det er for lidt. Men kartoffelmos er lækkert. Ja, men kartoffelmos er super godt, og sidste gang vi lavede det, der havde vi ikke nok kartoffelmos, der havde vi lavet alt for lidt. Så ja, vi skal have skåret alle de forskellige ting, og så vil vi begynde at få gjort klar på det hele. Imens som Rita, hun står og er i gang med at få skrællet sine kartofler, jeg har lige stået og hjulpet hende, jamen, så vil vi lige sætte gang i kartoflerne i selve kødsovsen. Og jamen, det vi vil gøre, det er som først og fremmest lige skrue en lille smule op for gryden der. Og så vil vi som sagt bruge lige på åbnet for vores champignoner. Og så vil vi dræne. Fuck, jeg fik det ud over det hele. Bam it. Du så ikke noget, svisk. Smukt, søsken. Smukt. Undskyld. Som sagt, vi dræner lige væsken af champignon. Og vi hælder lige over os selv. Der er godt nok meget i, det her. Men det er okay. Det smager af champignon. Det er godt. Champignon er lækkert. Ja, der blev lidt griserihister her. Det var sådan lidt. Oh. Det så I ikke. God start! Hvor er det med? Jeg kan ikke re-record det shit der. Åh, nu tænder jeg også for en ekstra tænde. Åh, du er helt klodset. Tak. Det er du også. Okay, så nu har vi lidt champignon nede i bunden, og det er fordi, du behøver ikke med de her, men her kød er, du behøver ikke lægge fedtstof under, hvis du bare bruger lidt, du kan sagtens stege det i vand, men det er til, at stege vi det i champignonsaft, så det er ret nejligt. Så har vi vores kød. Hey. Hvordan vil du lave en komplet tutorial til, hvordan man laver det? Nej, hvor er det fint? Nej, jeg gider sgu ikke sidde og vise dig, for jeg åbner et stykke kød. Det er godt. Det er værst, at nu skal jeg sidde og bruge, sidde og lægge fingrene på det. Sådan der. Så skal vi lige have fat i den her. Og ja, så skal vi bare have sørget for at få gennemstik kødet, så der ikke er rødt længere, fordi så er der så, ja, så undgår vi ligesom alt muligt, ja, muligt fil i hår med det. Så nu står det, nu har vi fået stegt kødet, eller i hvert fald svitset det, så det er, det hele er blevet dejligt brunt, der er ikke noget rødt tilbage, det er rigtig godt. Svitset. Og jamen, så er det tid til at få hældt løgene i. Masser af løg, og hvidløg. Vi har meget løg. Vi har lige så meget løg næsten, som vi har kød. Der skal altid løg i mad. Løg er fucking lækker. Ja. Yeah. Masser af løg. Og masser af hvidløg. Ja, der er faktisk en del hvidløg i. Ja. Det er godt. Godt. Vi har også sat kartoflerne til heroppe. De skal lige have et låg, by the way. De har låg. Låg lidt derovre. Det låger.
Og så kan vi også lige om lidt hælde mere vand i det her. Er det den her, der skal låge i? Den der op. Der skal jeg låge på kartoflerne. Så skal det her, hvis vi har lavet lidt vand, som vi kan hælde i det her lige om lidt. Og det laver vi med en lille smule oksekødsbouillon i. Ja, ikke noget. Det er ikke nødvendigt, men så er vi tager en gang godt. Det giver lidt ekstra. Så. Ja. Så det er bare lige at lade det stå en lille smule og hygge sig. Og så vil vi få hældet ekstra vand på, og så er det bare at lade det koge en lille stykke tid, så det hele, så løgene og alt det bliver rigtig dejligt. Nu har det stået en lille smule og hygget sig, og vores løg er begyndt at blive sådan en lille smule bagt. Altså de er sådan, de er ikke sprøde længere, men de begynder lidt mere, hvad kan man sige, lidt mere bløde i det, som de ganske skal blive jo. Så nu vil vi få proppet først og fremmest vores champignon i. Yay! Champignon er lækkert. Og en hel glas masser af champignon. Du kan ikke få nok champignon. Det kan man ikke. Det er så lækkert i sådan noget her. Ja. Og så her ved siden af, der har vi lidt oksekødsbouillon, vi har fået ordnet. Og det vil vi så også proppe en lille smule i af. Vi skal nemlig have mere vand i, som man kan se. Det bliver nok ikke særlig meget. Det er ikke særlig sovsagt uden lidt vand. Så vi vil hælde en lille smule det her i. Sådan det, vi hælder bare i, indtil vi synes, så, det er fint. Og det er så bouillon blandet med vand? Ja. Vi har prøvet lidt bouillonterning ned i, og så har vi blandt op med lidt kogende vand. Så det her, det er allerede meget varmt vand i forvejen. Så det går rimelig hurtigt. Ja, for ellers skal vi så vente på, at det er klart. Sådan noget. Vi vil jo gerne smage det til. Og vi har også kartoflerne i kog. Og prøv lige at smage det. Som vi også lige skal kigge lidt på en gang imellem. Sådan der. Så vi kan have meget mere bouillon i. Fordi ellers så bliver det for vandet. Gør det ikke? Jo. Gør ikke så meget, der er en lille smule for meget vand i nu, fordi vi kommer alligevel til at koge det lidt længere for at være sikker på, at kødet er færdigt. Og ja, så kommer vi også til at proppe lidt melhævning i, så vi får det til at blive massivt. Så vi kan også se, at kartoflerne er begyndt at blive rimelig godt at gøre. Der er allerede kommet lidt skum op fra toppen. Og det er en god ting. Det er jo Stig Olsen på kartoflerne. Ja. Så ja, vi må lige få sat lavet her videre, og så kommer vi tilbage om lidt. Så nu har vi fået lavet det hele koge lidt, og det smager virkelig godt. Vi har smagt lidt på det. Vi har smagt det til med peber og salt og sådan noget, og det er blevet virkelig godt nu. Det smager rigtig lækkert. Så det er tid til, at vi vil jævne det lidt, altså gøre det tykt, og det gør vi med en lille smule mængde. Så det er det, vi gør, det er, at vi tager ikke for meget igen selvfølgelig, så meget skal det heller ikke være, men sådan lige lidt mere end en spiseskefuld mel. Kom over og lægge lidt vand i. Så. Bare sådan her, og så. Shake it! Så shaker vi bare melet. Og ja, du kan godt bruge sådan mel, bryster eller sådan noget, men Men det er lige så fint. Du kan også bruge maisena, hvis du har det. Vi har faktisk maisena, men nu er vi vant til at gøre det med mel, så det eneste, du skal være opmærksom på med mel, det er, at det godt kan klumpe. Ja, det er sådan det er måske ikke lige det fedeste at have et melklumpe over det hele. Men vi har ikke rigtig oplevet at få melklumper endnu, så ja. Lidt sent. Har vi det lækre, og vi har så sådan en lille piskeris lige for kølt rundt. Og hvis den mængde, vi har proppet i, er mel, ikke er nok, så kan vi altid bare lægge mere i. Vi skal bare huske én ting, hvis du propper meljævne i, så lad det lige koge lidt, fordi ellers så begynder det, så smager det af mel. Så det er en meget vigtig ting lige at huske. Det er Robins huskeregel. Det er meget vigtigt, når man jævner noget med mel, så skal du lige lade det koge, fordi ellers så får du mel smag. Og det er ikke nær så længe. Så ja, og vores kartofler efterhånden, de er også blevet sådan en mærke. Efterhånden burde de være bløde. Hvad der faktisk sker blandt andet, der var sådan mega rigtig. Defekt. De begynder at være næsten færdige. De skal ikke have ret meget længere, vores kartofler. De er godt splattes faktisk efterhånden. Ja. Så vi giver kartoflen meget mere end få minutter mere. Og ja. Så der er bare det her koge, og ja,
Så lad os komme tilbage lige om lidt, når vores selve sovsen, den er vi egentlig færdig med nu. Den skal bare jævnes, så er den klar. Ja, yeah, det ved jeg ikke, det eneste, den er allerede brugt. Fordi vi har ikke sådan madkulør. Vi har kun røde og gul og orange farver. Jeg ved ikke rigtig, om vi tør vi prøve på en lande i. Det kunne være sjovt at prøve. Jeg kan lige lege med farver. Det er fordi, vi tænker på at blande rød og orange sammen. Eller gul og orange i hvert fald. Gul og orange. Gul. Ja. Den røde, den er meget som rosenrød. Nå, det er deep orange. Vi har sådan noget pulverfarve, der er ekstremt kraftigt. Åh, så du sagde rød, jeg tog før. Jeg blandede orange med rød, med orange sammen. Ja. Åh. Oh. Det er rød, det der. Nå, men så er det forklaret. Hvis den er meget kraftig, så kun en knivspids. Det er ikke engang en knivspids. Det forklarer dig, hvorfor det ikke gav noget, da jeg prøvede lige før. Virkelig ingenting skal du komme i. Det er så kraftigt. Nu bliver jeg selv rød, for det er over. Det blev det godt. Det blev faktisk det. Det gav en lille smule effekt. Kan jeg få noget andet i dig? Kan du godt. En lille smule. Jeg slet ikke kniv. Madfarve. Sætter meget fint. Gør det? Og det er fint. Så er sovsen klar, den skal bare lige... Åh, en masse brænde. Så ja, vi kommer tilbage lige om lidt, når vi skal til at få mos vores kartofler. Så er det på tide til at få lavet vores kartoffelmos, og lad os bare sige, at vi måske kogt kartoflerne i en altså for længe. Det er blevet lidt mos i forvejen. Det, men det er jo lige meget, det skal lige være slået komme til kartoffelmos, så det gør faktisk ikke noget. Nej, det gør ikke så meget heldigvis, men jeg vil sige, normalt der ville det have været lidt surt, hvis nu der var sådan her ens kartofler, de var blevet, det ved jeg. Ja, der er jo et surt show. Ja. Heldigvis, så er det kartoffelmos, vi laver. Nej, altså det er også godt, vi sagde det fra starten af, at det var kartoffelmos, så ellers havde det virket sådan lidt som, nah, var det ikke min, var det meningen? Nej, ja, det var meningen. Det var også derfor, ja, vi gav dem lidt ekstra, selvom vi slet ud. Yay. Det er så fint ud. Og med det, vi skal gøre nu, det er, at vi skal have... Vil du bruge den her kaffe? Jeg har lidt slikket. Nå, nej. Vi kunne have brugt den kaffe, hvis vi kan slikke den. Ej, altså. Spild af sølvtøj. Men det skal egentlig bare, vi maser det med, men vi har ikke, vi havde sådan en masedims, men vi ved ikke, hvor den er. Ja, vi ved ikke, hvor den er, men det skal nok gå hurtigt alligevel, fordi de bliver. Var det en gaffel, vi brugte sidste gang? Det var en gaffel. Er du sikker på, at vi ikke brugte vores, den der, vi har sådan en maskine? Jeg er rimelig overbevist om, vi brugte gaffel. Så lagde vi en lille bitte smule mælk i. Ja. Lige bare en lille smule. Vi må altså finde sådan en kartoffeldimmerlimmer, fordi det har... Ikke maskinen? Ved du hvad, det her kommer til at tage for lang tid. Vi finder en anden metode. Vi brugte maskinen. Gjorde vi ikke? Det synes jeg ikke, vi brugte, men lad os prøve. Jamen, så er det jo blevet tid til. Vi skal have en nam, og jeg har glemt en ske til at tage. Jeg har glemt ske til at tage vores... Sådan der, det er godt. Det er godt. Mm. Så vi skal til at få smagt på, hvor det hele vi har lavet. Og ja, vi har været hardcore og lavet det hele af det her selv. Hold op, det går nok noget en stiv... Men det skulle være lidt... Ej, det gør ikke noget. Det gør ikke noget. Det kan tage op i mos. Det kan godt komme lidt mere på fæske, måske. Det er helt fint. Det gør ikke noget. Du må også godt hælde op til det selv. Ja, det håber jeg også, jeg må. Så tager jeg en lille smule af vores lækre sovs. Nu sidder du og larmer. Nu sidder jeg og bruger den samme gaffel. Det er godt for mine sarte nerver. Nej. Så har jeg min hældt op her. Ja. Det gider jeg rigtig gå af. Den var sådan stedig ved mig. Jeg har smart lyst til at gøre sådan her. Jeg er ligeglad, om jeg bruger den samme ske. Den er lige mixet, så det var godt her. Vil du ikke hælde op til mig, du er tættere på? Yay. Yay. Så. Yay.
håber ikke, vi har lavet for meget kartoffelmos. Det kan man altid spise jo. Skal vi smage? Ja. Jeg er bare lidt for varmt, så jeg venter lige. Det er okay, Mike. Det er succesfuld. Åh, den er god. Det er virkelig en succes, det der. Ja. Ej, det smager godt. Det smager rigtig godt. Mega lækker. Kartoffelmosen er rigtig lækker. Det er faktisk lækker nok, det hænger, det er faktisk lækker nok, det hænger så godt sammen. Det var lidt varmt. Ej, den er mega god, den her. Det er god aftensmad, det her. Ja. Det er sgu succesfuldt, der. Men ja, det var en succes. Ja, nu vil vi ikke sidde og torturere jer med skis, skal sidde og se på os, og så spise bagefter. Vi kan faktisk sige, det her det smager godt. Klar anbefaling, det er dejligt at lave, selvom jeg har brugt næsten en halvanden time på at lave det, men det er bare fordi, vi står og døber rundt imens vi laver det. Men det er det værre. Det kunne laves på meget kortere tid, især sovsen, der er også brugt mega lang tid på, uden at have grund til det. Ja. Så ja, jeg tror jeg bare, vil sige rigtig mange tak for at I er med i den her køkkenspecial. Yay. Og ja, bye bye.